Goddag og velkommen til 19-nyhederne fra SDE News her den 21. november. Mit navn er Claus Jensen, og jeg er jeres vært. Finansnormen vil bremse dansk vækst. Der er i hvert fald det, som Dansk Folkeparti frygter. Christian Dahl fra Dansk Folkeparti udtaler til Ritzau. Når røgen har lagt sig, så står det tilbage, at skatter og afgifter kommer til at stige markant. I en tid med økonomisk usikkerhed, hvor mange forbrugere holder sig tilbage, er det min frygt, at det vil bremse væksten. Ifølge Christian Dahl, så vil de stigende afgifter og skatter gøre sådan, at danskerne vil tage til grænsen for at handle i stedet for at bruge pengene i de danske butikker. DF's gruppeformand kan dog godt se de enkelte fordele ved den nye finanslov. Han understreger, at han altid støtter, når der bruges noget mere på eksempelvis sundhedssektoren. Julen nærmer sig, og vi har sendt Vuk og Hassan ud i Odense for at undersøge folks juletræsindkøb. Julen var længe og koster som bekendt mange penge, og i år blev det ingen undtagelse. Prisen på et almindeligt juletræ på 1,75 til 2 meter stiger med 7-15% denne jul. Der laves ikke statistikker over, hvor meget forbrugerne har betalt for deres juletræer, men den indkøbspris, kursisterne betaler for et almindeligt juletræ, er stiget fra 76 kroner i 2004 til 146 kroner i 2010. De stigende priser skyldes, at der siden 2004 har været for få juletræer i forhold til efterspørgsel i Europa. Priserne på juletræ stiger igen i år. Hvad betyder det for dig? Jamen det betyder selvfølgelig noget. Jeg skal have med nogle flere penge, men jeg skal stadigvæk have et juletræ, og måske bliver det knap så stort, som det har været de andre år. Ved du noget om, hvorfor priserne på et juletræ stiger så meget? Det er fordi, der er mangel på juletræer, og der er ikke så mange, der er juletræsavler, hvis man kan sige det sådan. Så det er derfor. Tak for interviewet. Og fra juletræerne videre til noget mere voldsomt i USA. Pentagon har testet et nyt hypersonisk våben som en del af deres plan om at ramme hvor som helst i verden inden for en time. Langdistancemålet blev testet på et mål i Kwajalein Atoll ved Marshalløerne nord for Australien. Missilet er en del af Pentagons plan om at bygge nye højfarts langdistancevåben, som skal kunne ramme med en præcision på 10 meter overalt i verden. De Forenede Staters forsvarsafdeling vil ikke udtale sig i detaljer om det hypersoniske våben. Et anslag for forsvarsanalytikere på globalsecurity.org meldes der, at ud af det tredelte raketsystem kan få den op på Mach 5, som er 5 gange lydens hastighed, som svarer til 6.000 km i timen. Og nu over til sporten. Hvad har du til os, Janila? Selvom Brøndby befinder sig i en krisetid, så er det alligevel lykkedes dem at vinde over FC København for første gang i 3 år. Brøndby vandt over FC København med 2-1 i søndagskampen på hjemmebane. Brøndby har ellers haft en dårlig efterår med en masse tabte kampe, stort underskud og en trænerfyring. Så det var en overraskende, at Brøndby vandt over FC København. Direktør Jan Lukhardt udtaler, vi har alle sammen styret imod vendepunktet. Vi har hele tiden håbet på, at vendepunktet ville komme i løbet af dette efterår, og vi er alle sammen blevet skuffet nogle gange. Jeg føler personligt, at det her godt kunne være vores vendepunkt. Brøndbys træner tror på, at vendepunkt, selvom statistikken siger, at det modsatte med kun 4 sejre og 7 nederlag i 16 kampe. Det var alt fra sporten, og nu over til vejret med Sabine. Tak, Sinia. I løbet af dagen er der mulighed for lidt eller nogen sol. Temperaturen ned mellem 4 og 7 grader og let til svag vind, mest mellem syd og øst. I nat skyet og tåget eller diset. Temperaturen ned mellem 1 og 5 grader og svag til jævn vind. Tirsdag, der bliver der mest skyet og diset, stedvis tåget, og dagtemperaturen bliver helt ned mellem 4 og 7 grader. Om natten mellem 1 og 5 grader, vinden bliver svag til jævn fra sydøst. Onsdag bliver igen skyet, men muligvis for regn. Temperaturen stiger til 5 og 10 grader, mest lun vestpå. Torsdag er det stadigvæk skyet, med lidt regn af og til. Temperatur døgnet rundt mellem 7 og 10 grader.
Fredag mest skyet med lidt regn, hist og pist, temperatur mellem 8 og 12 grader. Lørdag og søndag det er stadigvæk uvist, dog med lidt lavere temperaturer. Vi har så fået et spørgsmål fra Gunne Collin fra Middelfart. Gunne spørger, om der er forskel på en skypumpe og en tornado. Skypumper er i familie med tornadoer, men er normalt meget mindre. Skypumper bliver dannet til vands, hvor tornadoen bliver dannet til lands. Dem hører man om fra USA er noget stærkere skypumper end dem, der forekommer i Danmark. De fleste skypumper i Danmark observeres over havet, hvor de normalt ikke gør nogen større skade. Det var alt om vejret i dag, og tilbage til Dagclaus, du har vist en lidt fræk historie. En politibetjent fik der nu en overraskelse, da han opdagede, at de to, han havde anholdt tidligere på aftenen i besiddelse af ulovlige stoffer. Overraskelsen var nemlig, at de to anholdte sad og var i gang med oralsex på bagsædet af politibilen. På vej tilbage til stationen blev betjenten mistroisk, da den anholdte Tine Marie var forsvundet fra bakspejlet. Tine sagde, at hun var blevet træt og havde derfor lagt sig sit hoved i den anden anholdte Howard Wilhelms skød. Betjenten holdt derfor ind til siden og så, at Tine Marie havde fået lynlåsen op på manden og var i gang med at udføre oralsex på Howard Wilhelm. Så takker vi af herfra SDE-studiet. Fortsat god aften.